Hej og velkommen til vores biologirapport. Vi har lige først en sjov facts om blødersygdomme. Ja, blødersygdomme de er forholdsvis sjældne. Ja, og hæmofili A og B, det er arvelige sygdomme. Og drenge eller mænd, de har størst hyppighed ved at blive ramt af sygdommen. Hvorimod piger og kvinder, de har meget sjældent ved at have selve sygdommen, men kan godt bære den. Ja, og så blødning ved hæmofili A og B, de forekommer hyppigst i led og muskler. Den alvorligste blødning er som hos andre personer hjerneblødning, da den kan medføre lammelse og nedsat følelsessans, og i værste fald være livstruende. Søster 2 bærer af blødersygdommen. Hvilken kønskromosomsammensætning har hun? Ja, altså hun er helt rask. Hun har ingenting, og hendes kromosomsammensætning, det er XX, de normale kønskromosomer for kvinder. Ja, altså søster 3 bærer af sygdommen. Hvilken kønskromosomsammensætning har hun? Ja, hun bærer sygdommen og kan derfor give sygdommen videre til hendes børn, hvis det en dag skulle være. Og derfor vil hendes kønskromosom så hedde XBX. Og så Johanne, hvordan vil du vejlede søster 2, som er helt rask, og søster 3, som så er bærer af sygdommen? Jamen, jeg synes, at søster 2 har ikke en særlig stor risiko for at få et barn med blødersygdommen, da hun er helt rask, og kan egentlig bare go crazy. Men søster 3 skal lige passe lidt på at være sikker på, at hendes partner ikke har blødersygdommen og kan derfor føre det videre, fordi så er der større risiko for, at deres barn får det. Ja. Hvad er jeres holdning til at give en test til mennesker for at få direkte info om de har blødersygdomme eller andre sygdomme? Altså, jeg synes jo, at det er rigtig, rigtig godt, så man kan være sikker på, når man sådan skal have børn, at der ikke er en risiko for, at de kan få den her blødersygdom. Ja. Jamen, jeg er super enig med Emilie her. Altså, det er vigtigt, at man kan være sikker på det og tage stillinger omkring, om ens barn skal have den her blødersygdom. Hvis I havde blødersygdom, ville I være villige til at få børn? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, man vil tage stilling til det, når man står i situationen. Jeg tror, det er svært at give afkald på sit barn. Ja. Eller var bærer af sygdom. Ja, selvfølgelig. Her har vi et billede af vores forsøg, hvad det her vist. Og først så havde vi hver søsternes DNA, om de var rask, bærer eller syge. Og så puttede vi ned i sådan her gel-elektrofase. Og så efter et stykke tid, hvor der var sat strøm til, så kunne man så se, at den havde rykket sig. Og så når vi går herhen, så kan vi så se, at vi vidste allerede, at søster 1, hun var bærer af den her sygdom. Og man kan se, at efter det her stykke tid, jamen, så kan man se, at søster 1 og søster 3, de er bærer af sygdommen, fordi de ligner alle sammen hinanden, som du kunne se på billedet tidligere. Så kunne man se, at søster 2, jamen, hun var rask, fordi at den viste det samme som den raske kontrol her F. Og så kunne vi også se ud af den her undersøgelse, at der var ikke nogen af søstrene, der var syge. Okay. Her har vi en tabel over blødersygdom, og hvem der har og ikke har. Det kan vi se på deres kromosomer, fordi at blødersygdom er en kromosombunden sygdom. Hvis vi starter her på den raske dreng. En rask dreng har et X- og Y-kromosom, det er kønskromosomerne. Men hvis vi rykker herned til en syg dreng, der er det samme X og Y, men der er et lille B der. Det betyder, at han er syg. Hvis vi går længere ned, så er der en rask pige. Hun har XX-kromosomer. Det er en meget normal pige, det burde det være. Men her har vi en syg pige, som derfor har en lille B der og en lille B der, fordi man kan se, at den er bundet til X. Kønskromosomer. Hvis vi har en bærepige, som vi kan se er rask, så ved vi, at den har et X med lille b og bare et almindeligt X, fordi den skal have 2 med lille b, for det skal være syg. Vi har sådan en lille figur her, hvor i første generation, der kan vi se en dame og en mand, og de får så 7 børn i alt i deres anden generation. Og de har så et sygt barn, som så får en kone, og de får et
de får et barn, som så møder en mand, og de får en lille lykkelig familie på 3, hvor så at den ene af drengene er så syg.